Så ligesom hvor vi sluttede med foregående video, ikke, så er Michaelis-Menten-kurven, det er brøkdelen af enzymer, som er bundet til substrat. Så hvis vi har det her udtryk for Km og vores fri energiprofil for den her Michaelis-Menten-mekanisme ser sådan her ud. Hvilken tilnærmelse vil så være bedst for Km? Så tænk lidt over det, og tryk play igen, når du er klar. Okay, så udtrykket er så det her. Så hvis vi tager de her tal, ikke, så vi har K-1, der er en barriere på 12 kilojoule per mol, og en K2, som har en barriere på 54 kilojoule per mol. Så kan vi sætte de her tal ind, også tilsvarende for K1. Og så kan vi se, at det her bidrag er meget, meget, meget mindre end det her. Så det er en rigtig god tilnærmelse bare at droppe det her og skrive det sådan her. Og det vil så sige, at hvis den her barriere er meget, meget, så barrieren for K-kat eller K2 er meget, meget højere, så kan man en måde at tænke over Km på, det er ligesom som en ligevægtskonstant her, hvor det her er reaktanten og det her er produktet, så det vil sige en dissociationskonstant. Og det er så det vi skriver her. Og det er derfor nogle gange, når man ligesom tegner de her energioverflader, så går man ligesom ud fra, at den her barriere kan negligeres. Så man bare skriver den uden, der er reelt set ingen barriere til enzym-substrat-binding. Og Km svarer nogenlunde til dissociationskonstanten her, og den afhænger så bare af, hvor meget lavere den her fri energi er sammenlignet med den her.